Good day, and Simon. It is Scary Spare. Minecraft. Oh dear. Episode 1. Så det går vi ind i. Vi er lige optaget en episode til Kaspers kanal. Med også Minecraft Let's Play episode 2. Så vi skal videre. Og jeg synes, vi skal ned og mine. Ned i nu mangler jeg lidt i finde jern og kul. Så sparer vi lige det træ. Ej, vi skal ned ad min. Og sidste episode, der fandt vi sådan en vindeltær, som vi lige har slået os ind i. Det kunne jeg da gøre lige. Vi har lidt det. Vi fandt nok nogle diamanter. Vi fandt godt nok nogle diamanter i en chest, tror jeg det var, i sidste episode. Så det var sådan set fedt. Der er sådan en badebro her. Den kan vi bruge til at fiske. Det er simpelthen tit op på siderne af bjergene. Og vores vildtag der. Men nej, vi skal have opgraderet nogle ting. Og så skal vi også på et senere tidspunkt lave vores sejrsted. Hold op. Hello, Casper.
guld kan være altid over. Og det giver også lidt XP. Ikke så meget, men man finder det tit, og der er rigtig meget værre steder. Eller steder. Vi havde vist 10 eller sådan noget. Godt, så jeg snart skulle lave en golfit-video. Eller hvis I har nogle idéer derude. Åh, ja. Hvis I har nogle idéer, så må I meget gerne skrive dem ind i kommentaren. Det så kan det være, at vi finder på det. Jeg synes det er svært at finde det, når man er på vej ned, men det er nemt, når man er i de der store caves, så er det nemt at finde jer. Det her, det gider vi altså ikke trulle rundt med. Det fylder. Men det går, vi rydder bare lidt op. Og så vil vi bruge til at bygge med. Vi skal også have vores eget hus. Men jeg tænker tæt på billigelsen, fordi der er lidt forskellige terræner rundt omkring. Både med skov, og vi har jo byen til at kunne bruge til et eller andet. Både med farming og se flot ud. Det synes jeg i Kaspers Let's Play. Det er vi lidt svært ved at finde. Der var spillet godt nok noget nær med det der jern der. Men vi fandt lidt. Det synes jeg ikke godt. Kommer. Det ligger også godt til. Det kender jeg jo kun for tjekket af. Det ser så lidt anderledes ud. Tjekket, der ligner det lidt mere guld. Jeg får måske flere stykker.
gå ned og kigge lidt. Der er så meget pickaxe tilbage, så skal du nok have lavet lidt af. Kasper sidder her bag ved mig. Hej. Så kan vi bare lige tjekke, og så tænker jeg, at vi er klar til at gå ud og se, hvad byder på den her cave. Jeg har set, der er både noget. Couple slate. Hvad er det her? Ja, det er bare en
masse ressourcer. Men vi har i hvert fald fået en masse jern. Og det er lækkert. Og en stor kage. Fik du også et jernsvær? Jeg tænker, at i næste episode, vi skal til at runde af lige om lidt, så skal vi lige fortsætte lidt mere herinde. Vi skal lige se, om vi kan få en diamant med op. Vi har lidt deroppe, og vi fik faktisk også obsidian. Jeg tror, vi var i Village. Det var fandme lækkert. Så vi skal... Skal vi have lidt diamanter? Og lidt lapis.
Goulash. Episode.
Tak fordi I så med, folkens. Vi ses. Hej.